Så noget, Brian ikke kan lide, så er det sådan nogle mærkværdige lyde, man ikke aner, hvor kommer fra. Og man ikke har bedt om at komme. Åh, det er den her. Nej, det er ikke den. Den der. Trond var der. Fedt nok, mand. Det er faktisk, du tror det er løgn, men en ualmindelig afslappet måde at sidde på det her. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Yeah. Jeg vil lige sætte jer op herovre. Sådan der. Cool. Godmorgen og velkommen til bussen. Jeg sidder selvfølgelig ude i bussen, som du selvfølgelig kan se. Og det er selvfølgelig fordi, at du har øjne, når du har været her før. Hvis du ikke ved det, så sidder jeg ude i bussen. Og jeg skal hente mine skolebørn. Jeg er taget hjem fra i god tid i dag. Den er 49 og så videre. Ingen bekymring, ingen problemer, ikke noget som helst der. Jeg fik en dels masse beskeder i går, efter at have puttet min video op. Glæden skal tilbage, tror jeg, det var. Det bringer mig glæde at se alle de her beskeder, der kommer en gang imellem. Og det er ikke fordi, at jeg sådan... Jeg føler ikke, jeg opfordrer til, at I skal skrive. Men jeg tog to beskeder, som bragte mig positiv energi, fordi I er en af mine andre vlogs. Jeg aner ikke, hvordan jeg skal starte det her ud, mand. Ah, det var da belast. Du bliver ved på den måde, så kommer vi bagefter. Altså, prøv lige at tage det sammen, ikke? Se, jeg har nogen, der skriver på den her video her, og den hedder Glæden skal tilbage. Det er det, den hedder. Og der har jeg simpelthen nogle mennesker, der er så søde at skrive, efter jeg har læst op fra to andre, der har skrevet ind på en anden video, faktisk. Men det var fordi, at sidste uge følte jeg personligt var meget fyldt med negativ energi fra min side af. Og så var det faktisk lige, at de to der, de landede i postkassen helt, helt uoplagt. Det var ikke nogen, jeg havde spurgt efter. Det var ikke nogen, jeg havde bedt om. Det var ikke nogen, jeg havde sendt bud efter eller noget som helst. Så derfor var det for mig et eller andet sted helt perfekt timing. Fordi sjovt nok, så beder du heller ikke om negativ energi. Du beder ikke om det. Du får det bare serveret, selvom du ikke har bedt om det. Det er sjovt nok meget nemmere for mennesker at give negativ energi end at give positiv energi. End at støtte dig i den situation, du er i. Eller ignorere det lort, du laver, og så bare se alt det positive. Det er meget, meget sjældent, at folk kan finde ud af det. Det er meget svært for folk at gøre det. Og derfor vælger jeg at tage de to positive beskeder, kommentarer og læse højt på videoen. Fordi at det var faktisk lige præcis det, jeg havde brug for, og det kom uopfordret. Og når ting de kommer uopfordret, så er det bare... Så kommer det sgu lige på den helt rigtige måde, det helt rigtige tidspunkt, og under de omstændigheder. Fordi timingen er korrekt, men de er uopfordret. Og det må jeg sgu sige, det er altså fedt. Og det gav mig lige et løft i energien i forhold til det negative. Men negativ energi hos mig nærer mig længe, ligger længe og irriterer mig. Fordi jeg bruger meget energi på det. Jeg bruger rigtig meget energi på negativ energi. Især når det er en direkte kommentar på noget, jeg gør, noget jeg foretager mig, noget jeg gør forkert. Jeg ved sgu godt, jeg gør ting forkert, men jeg behøver ikke at få det at vide. Altså, skulle jeg holde ind hver gang, jeg skulle snakke med jer? Fordi der står i princippet på i mit gamle køretøj, der stod der på radioen, lige over radioen, der stod der faktisk, du må ikke føre en samtale med chaufføren under kørsel. Så i princippet må jeg ikke sidde og snakke med jer. Jeg må ikke snakke med nogen kunder i bilen, eller køretøjet, eller bussen, eller før. Og så bliver man bare... Så bliver det altså en lang dag, hvis man bare skal sidde her. Så må man lige så godt ansætte en robot til det formål. Jo. Det kan man sgu lige så godt. Det giver da det samme, hvis man skal have sådan en kold verden at leve i. Klokken er 55. Jeg vil starte med skolebørn, og så vil jeg få dem hente. Jeg ved godt, vi ikke lige kiggede brændstof i går, men jeg tror, det blev nogen omkring 30 liter. Det var det, jeg i hvert fald lige kunne sådan skimte. Og det er måske heller ikke super smart, at jeg egentlig ikke lige holder øje med det. Men jeg skal lige ind i vanen igen. Jeg skal lige ind i rutinen igen. Halvanden måned, det får mig altså ud af flippen. Og det beklager jeg sgu. Altså, det er ikke fordi, jeg gør det for at irritere nogen eller noget som helst, at tingene ikke er helt præcis, som det plejer at være. Men jeg skal også lige... Jeg skal lige ind i game igen, så det er ikke med vilje at gøre det. I vil. Kan du forstå det? Jo, børn. Tusind tak for det. Vi ses senere, når skolebørnene lige afleveret igen. Fedt, mand. Fedt. Yes, skolebørnene er blevet sat af, og jeg er på vej hjem over... Nej, det er jeg faktisk ikke. Og jo, det burde det faktisk være. Jeg burde faktisk være på vej hjem over. Fordi
Jeg har fået en tur lidt ligesom sidste uge. En dame, der skal totalt lokal i egen by over til kropsvrideren. Problemet er bare det, at jeg vil jo gerne over tanket først, inden jeg kører nogen steder overhovedet. Jeg kan sagtens køre videre på den tank her. Det kan jeg sagtens. Jeg gider bare ikke. Nu fik jeg de der to beskeder der, den dag, da jeg havde brug for det et eller andet sted. Efter at have fået en negativ kommentar. Så kan man så altid spørge, hvad var det for en negativ kommentar? Men det kan også være, at det er min ADHD-hjerne, der vender det til noget negativt. Fordi at den anden en blander sig i mine handlinger. Og så bliver jeg sgu sådan lidt irriteret. Og det kan være, at det er bare det. Og det er ikke sikkert, at de andre ser det som vende negativt eller blande eller noget som helst. Men det er jo også, igen, lidt ligesom følelser. Følelser er jo individuelle, hvordan de påvirker personen og hvordan de er. Og man kan ikke lave om på følelser. Man kan lave om på tanker. Man kan ændre en tankehandling. Man kan ændre en tankegang. Men man kan jo ikke ændre på ens følelser. Det kan man ikke. Hvis man er smaskhammeret forelsket, så er man smaskhammeret forelsket, så er der ikke noget at gøre noget ved det. Og så kan du stå og sige, du må ikke komme kæreste med den. Jamen, det er kærligheden lidt ligeglad med. Det er din følelse sådan set også, eller dens følelse, eller hvem det er, nu er, du snakker til, ikke? Så altså, følelser. Og jeg havde følelsen af, at det var en person, der var ude på at fortælle mig, at det, jeg gjorde, var forkert. Og det skulle jeg holde op med, fordi det må man ikke gøre. Og så har jeg jo... Jeg ved jo godt, man ikke må gøre det. Og så er der en anden, der sidder og skriver, som erhvervschauffør er man jo lidt mere professionel chauffør. Og opfatter vejen og gør kørselen på en helt anden måde, end hvad privatbilister gør. Tit og ofte, så sidder jeg og skælder ud på folk, der bremser i sving, for jeg forstår ikke, hvorfor du bremser i et sving. Hvorfor ikke bare slippe speederen? Hvorfor ikke bare slippe speederen i stedet for bremse? Slip speederen måske lidt før svinget. Så mister du stadigvæk lidt fart, så er du fri for at slide og træde på bremsen, for at bruge brændstof på at accelerere. Altså, så nøjes du med én slitage i stedet for to. Der er vi nok meget forskellige i, hvordan vi kører og så videre. Men der er noget, der hedder brændstofbesparelse. Et kursus, du kan tage, hvis du har råd til det, eller gider, eller har lyst til at interessere dig for det. Så kan du faktisk bare brændstof ved at lære at køre rigtigt. Køre rigtigt, det lyder måske mærkeligt. Men der er masser af vaner, du har tillagt dig, som der er rigtig dumme. Og dem skal du lagt om. Og det er nemlig sådan noget som at bremse i et sving, hvor der ikke er grund til at bremse, når du kan nøjes med at slippe speederen. Steder, hvor du kan gear ned, i stedet for at træde på bremsen. Steder, hvor du kan nøjes med at slippe speederen og rulle hen til lyskrydset, for det så bliver grønt, og så kan du rulle over. Så er din bil i bevægelse, og når din bil er i bevægelse, så ender du med at have et meget bedre opstart, fordi så skal du ikke starte fra nul af. Det vil sige, så igen, så er der besparelse i brændstof. For at accelerere fra nul og sætte skidtet i gang, er faktisk der, hvor det koster mest brændstof. Ja. Så må man sige, jamen så hvis du kører 130 ud på motorvejen, det koster så også, ikke også? Og især hvis du kører det i tredje gear, hvis din bil kan det. Jeg kører over for at tanke. Vi gik fra nogle beskeder til brændstofkursus. Ja, jamen jeg har godt set, ting tager en svingning en gang imellem. Vi har alle sammen forskellige opfattelser af, hvordan ting skal gøres. Og der er altid nogen, der gerne vil lege politimand ude blandt seere. Jeg ved godt, det er forkert, men jeg sidder jo ikke... Altså lige i øjeblikket, der er et skovområde. Der er ingen cykler. Der er ikke noget som helst her, der ligesom gør, at jeg farligt gør en situation. Hvis jeg ser en cyklist og har en bil, der kommer imod mig, så snakker jeg som regel ikke til kameraet. Så klipper jeg den sektion ud, fordi jeg ikke ønsker at være uopmærksom på den cyklist og på bilen og bilens hastighed. For jeg har lagt mærke til, lige nu her, der trådte jeg mere på bremsen, end jeg slap speederen og gled nedad. Fordi jeg sidder ukoncentreret, ukoncentreret er nok så meget sagt, men jeg har ikke det samme fokus, lad os sige det sådan, som når jeg gerne vil spare brændstof. Fordi når jeg vil spare brændstof, det kræver en delens masse af mig som chauffør. Ikke bare almindelig privatchauffør, men også erhvervschauffør. Det kræver noget mere. Du skal virkelig tænke over, hvordan du kører, når du gerne vil spare brændstof. For eksempel nu slappede speederen op mod et T-kryds, der ligger helt derude i horisonten. Kom måske en bil her rundt om hjørnet lige om 2 sekunder. Ja, der. Det var fordi, jeg så taget hen over græsset. Så ingenting der, og ingenting der, vel? Så vi er... Yes. Ja. Altså det igen slip speederen, jeg er på vej op mod et kryds, jeg gerne vil dreje i.
rulle, træde på speederen. Skift gear. I stedet for 2.000 omdrejninger, så kører vi 1.800 omdrejninger. Og vi ruller igen, bare lige for, hvis I ikke kan høre det på motoren. Vi træder på bremsen. Og vi træder på speederen. Den siger 2.000 omdrejninger. Jeg vil gerne have den skiftet, og det gjorde den af selv dejligt. Men dem kan nøjes med at skifte ved 1.800 omdrejninger. Igen, brændstofbesparelse, ikke også? Brændstofbesparelse, hele tiden brændstofbesparelse. Når man har 35 køretøjer, der hver kan køre omkring 9 km, eller 9 liter per 100 km, i stedet for 10 liter per 100 km, så har du sparet 35 liter på en dag, ikke? Ja, per 100 km. Så hvis hver køretøj kører 200 km, så er det jo 2 liter sparer om dagen, gange 35, som så er 70 liter. Ikke? Der er altså penge at hente, hvis man tænker over, hvordan du kører. Hvis man tænker sig om, hvis man gør ting fornuftigt i stedet for ufornuftigt, ikke også? Vi ses. Goddag. Oh. Hvad siger du? Ja, en god dag. Jo tak, og lige måde. Jo tak. Nervøs. Sikkert selv. Nu er det jo sådan, at jeg i sådan tid tager min sikkerhedssele på, når jeg er kørt. Når jeg er startet op. Det ved jeg jo godt. Det må man heller ikke. Du skal sådan set tage sikkerhedsselen på, før du starter køretøjet. Jeg har fået sat konen af, eller den gamle lille... Den lille madame. Har jeg fået sat af over på den lokale fys her i byen. Så nu er jeg på vej hjem af. Det går det i hvert fald ud fra, fordi de havde lavet beskeden på den måde, som de lavede den på. Og hun havde en egenbetaling på 60 kroner. Ja. Jeg tager hjem og redigerer, formoder jeg. Nu trykker jeg lige ny tur, så er vi lige sikre på, at ting er, som de skal være. Sådan der. Kommer der en ny tur lige om lidt? Lige om snart, det bliver så spændende. Okay, det kan jeg se. Jeg kom der og kører til hjemmesugen. Men jeg kørte heller ikke særlig pænt herover, fordi jeg gad ikke at komme for sent, for det gjorde jeg sidste gang. Sidste gang, tror jeg, kom jeg 3 minutter for sent eller sådan noget andet. Fordi at jeg kørte pænt herover, fordi jeg vil spare på mit brændstof, som jeg lige har hældt på. Men så skulle jeg ikke have hentet brændstof eller et eller andet. Jeg skal jo ikke komme for sent til de her ture her. Det bør jeg ikke gøre. Og det er jo lidt mit eget valg at køre over og tanke. Og det skal jeg jo lige have med i beregningen, fordi det er jo egentlig ikke noget... firmaet skal bøde for, fordi vi får jo de der bøder, eller bod, som det jo princippet rigtigt hedder. Det hedder rigtigt en bod. Og hvad er en bod? Jamen det er en udgift, du får for f.eks. at komme for sent, for at ikke have køretøjet i orden, for ikke at... Der er nogle forskellige ting, altså f.eks. din påklædning også, ja. Den får du også, og hvis du ikke har dankortautomat i dit køretøj, så får du en bod for det. Altså, Du får udgifter og regninger for lidt af hvert. De har nogle krav derinde, og de krav, de skal bare opfyldes. Og sådan det. Hvis du ikke kan opfylde de krav, det er bare ærgerligt. Så er det bare ærgerligt der. Ærgerligt, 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 ærgerligt.
Überfyrsten har ringet til mig og sagt, at han vil gerne lige have, at jeg tog et vognløb over, fordi der er en eller anden, der ikke når at holde pause, eller et eller andet med noget pauseværk. En eller anden. Og jeg skal være et sted om 11.31 og den 11.12 lige nu. Så det er godt nok. Faktisk at sige den 34 på den tid, som kunden har fået. Eller jeg har fået. Jeg har fået en tid ud, der hedder 34. Kunden har fået en tid, der hedder 30. Men vi må komme 5 minutter for tidligt og et kvarter for sent. Det giver et spænd på 20 minutter. Da vi kørte her i morges, der snakkede jeg i morges om, at jeg var glad for de to beskeder. Nu er jeg ikke kun glad udelukkende for de to beskeder. Jeg er glad for alle beskeder, jeg får, så længe de ikke er negativt ladet for at fortælle mig, at jeg gør noget forkert. Det er det negativt ladet, der frustrerer mig. De to beskeder, som jeg fik, landede bare på det helt rigtige tidspunkt. Det er derfor, jeg læser dem op på min video. Ikke fordi jeg har noget mod de andre beskeder, der kommer udefra, eller kommer fra jer andre, eller noget som helst, eller andre personer end de to, jeg har nævnt. Det er slet ikke det, jeg siger. Jeg skal bare lige have det på det rene. Jeg er glad for alle beskeder, jeg får, og jeg er glad for alle, der gider at følge med, og alle, der føler, at de får et eller andet ud af at følge med på min hverdag, og bidrage med tanker, og hvad der nu ellers sker nede i det kommentarsporfelt. Noget. Jeg kan bare sige, at jeg er på vej ud på en ny opgave, og klokken den er 11, altså den er ikke engang 12 endnu. Så vi skal over have fat i 203'eren, derovre hvor lille pigen hun er, men det er før hendes tur, så jeg antager, at jeg får den tur også, hvilket jeg bare er mega træt af. Det interesserer mig overhovedet ikke at få den tur. Men der er kommet en masse nye børn med derovre, som gør det lidt sjovere at køre den, men stadigvæk så er det idioti, at man skal køre meget langt frem for at køre meget langt tilbage, for at så køre tilbage igen. Det giver ingen mening. Så jeg har fået sagt til jer alle sammen, at jeg er vild med alle beskeder, der kommer ind. Det er ikke fordi, der er nogen, jeg iværksætter mere end andre. De landte bare et tidspunkt, hvor jeg faktisk stod og havde brug for det. Med positiv energi, for der var lige kommet en negativ. Og negativ tager bare hårdt på mig. Jeg kan ikke gøre ved det. Jeg ved ikke hvorfor, det gør det bare. Og det er også det der med, at man siger, en dårlig oplevelse skal vejes op af 10 gode oplevelser. Det er jo vildt et eller andet sted. At en negativ oplevelse, den kan fylde så meget, ikke? Altså et eller andet sted, så er det jo sindssygt, at en oplevelse kan fylde så meget. Hvad med de der 10 gode oplevelser? Hvorfor må de ikke fylde lige så meget? Goddammit! Vi ses senere. Jeg er smuttet igen. Jeg skal op og hente den her tur her. Jeg vil lige høre noget musik, inden jeg når frem. Yeah! Jeg er i Aalborg lige i øjeblikket. Hvorfor er det? Jo, det er jeg simpelthen fordi, at det gik lidt stærkt mellem de to sidste kunder, jeg havde, og så kom der en ekstra tur, mens jeg var på vej til Aalborg, men den blev så aflyst i sidste øjeblik alligevel, så tja. Men jeg befinder mig i Aalborg og på vej hjem lige nu, for jeg har ikke fået andet at vide. Ja, der er gule bil. Der havde man en træls at køre rundt i Aalborg, der er mange gule biler. Jeg er erhvervstilskoen, og jeg er erhvervstilskoen. Jeg vil bare lige sige, at jeg er heroppe, jeg er på vej hjem, og det er så vist bare det der at sige til det. Er det Timmy boy? Det er sgu Timmy boy. Se, det er Timmy boy. Nå, det er Timmy boy. Han sidder derovre og hygger. Mødt lige i Aalborg. Sæt og snakker i telefon. Jeg sidder lige og laver video. Nu er du med. Nu er du sgu med, du. God dag og god tur. Det gør du bare. Vi ses, når vi kommer på den anden side af skoleturen. Det er den næste tur nemlig, og Überfyrsten har ikke mere til mig. Jeg har spurgt ham, om jeg skulle køre hjem, eller om jeg skulle blive, eller om jeg skulle gøre noget, eller om jeg skulle tage noget andet. Og han har ikke mere til mig. Så det var det for i dag. Skoleturen er den næste. Så vil jeg køre hjem og lige redigere det her, og så sætte mig ned og den der. Så er den. Det er en Chrysler C300. Den er fed. Dengang, da den kom ud, så var den der knap. Der var den ikke engang moderne eller frem. Men den Chrysler, den er altså fed. Det holder jeg sgu på. Så holder du på det. Vi ses senere. Klokken er afhentning af skolebørn. Du ved, det der daglige. Det er den allersidste tur, jeg har på dagen. Det er på tide, vi henter dem. Så det vil jeg gøre nu. Og så vil jeg sige, at vi ses, når de er blevet læst af B, C, D, F, G. Ej, cool, mand. Hvorfor slukker du? Jo. Det er selvfølgelig også en måde at bruge brændstof på. Jo! Det går vist meget godt, som man siger på tyrkisk. Eller, jeg ved faktisk ikke, hvad man siger på tyrkisk, men et eller andet skulle jeg sige. Men det ved Erkram. Erkram. Ej, der var engang, hvor jeg kunne, men det kan jeg ikke lære. Erkram.
Erim. Erkan. Det kan Erkan. Og han er en af de der kære seere, der sidder og følger med derude og kaldte mig sådan noget som en... du er verdens bedste G. Og så sidder jeg og tænker, er det G-nøgle, eller er det G-streng, eller er det guitar, eller er det G? Eller er det gangster? Er det virkelig? Er han virkelig helt deroppe, hvor han markerer mig som gangster? Det synes jeg er lidt dope. Wow. Kast nogle håndtegn og noget. Så er jeg en old G. Er det ikke sådan der? Original gangster. En OG. Ej. Skal vi ikke bare lade det ligge og så sige, at vi ses, når børn de er blevet... når børnene de er blevet hentet. Jeg prøvede at lave en tarmlabe ude på motorvejen. Det gik ikke så godt. Det var ligesom om, det kunne jeg ikke lige finde ud af, fordi den skulle stå åbenbart oprettet. Det synes jeg egentlig også, den gjorde, men dengang jeg satte den frem, og der gjorde den jo så ikke. Ja, mormor, de skal jo også over på et eller andet tidspunkt. Det er sådan noget, jeg har hørt mormødre, de gør noget en gang imellem. Okay, det så vi ses. Vi ses, når skolebørn lige samlet op. Og så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan genoptage en timelapse, eller lave en timelapse. Fordi jeg gik et stykke ud på motorvejen. Og det var fordi, at jeg gjorde sådan her, eller sådan... Jeg sad sådan her med den, og så trykkede jeg start optagelse, og så... I det, jeg så sætter den over, der har jeg så ikke skærmen over mod mig. Men det har jeg nu, så nu kan jeg i det mindste holde øje med, hvad den laver. Og så vil jeg lige have lov at sige Aalborg. Altså støver. Det er Aalborg rimelig stor. Sandsynligheden for, at jeg mødte Tim... Den er som regel 1 ud af 100 eller sådan noget. Og den 1 ud af 100, det var så i dag. Normalt så ser jeg ikke Tim deroppe i Aalborg, for der kører så mange Aalborg-taxaer rundt, du tror det løgn. Så at jeg mødte ham i dag, det var faktisk lidt mere et held, end det var forstand. Og til hans fordel, så var det mig, han fik fat i, så han kunne bare lige hoppe ind foran. Og ellers så skulle han til at lege dørtræk med en eller anden taxichauffør, der havde... En eller anden syg der, man. Jeg skal faktisk først der. I stedet for bare at sige, jamen før nok, så kommer du derind foran. Altså, det skal da komme af nu, det der. Man ved jo ikke, hvordan bilerne om bagved de ligger. Om de ligger lige i røven på hinanden. Så det er jo mega godt at få den forlomme med en anden chauffør, hvis man skal ind foran. Det var et problem, godt nok en ordentlig fælde, den der. Nå, vi ses. For den der, den kan jeg tydeligvis ikke finde ud af at pege lige ud. Jeg skal sidde og bruge alt for meget energi og krudt på, at den der, den timelapper lige ud. Alt for meget krudt og energi. Det gider jeg sgu da, ikke? Ej, øje ved det gider vi ikke på vores tid. Glem det, det kan du ikke finde ud af. Kender I det der med, at man glemmer at trykke optag? Nå, det er ikke noget, I kender. Nej, okay. Det kommer man ind på, at man laver YouTube, så kender man det måske godt. Og ellers så er det bare ham der lige... Jeg har lige kørt forbi Timmy Boy, det skulle jeg da have haft på video. Anden gang, vi møder ham i dag, men vi møder ham oftere hernede, end vi møder ham i Aalderen. Fordi vi kørte egentlig på en anden mands vognløb i dag, så det var faktisk... Hvis vi ikke havde gjort det her, sandsynligheden for, at vi har mødt Timmy Boy, jo ikke været der. Så næksten, bæksten, karmen, blæksten, den er puls. Jeg har læst skolebørnene af. Jeg er færdig. Jeg har parkeret hjemme. Jeg glemte bare at trykke optag. Så jeg kørte igennem lille byen, mens jeg bare kævler, ævler, bævler og alt muligt. Kævler, ævler, bævler. Og så kommer jeg hjem, og så siger jeg, du, du, du. Så siger powering off 4 sekunder. You bastard. Så går jeg ind og kigger på min optagelse. Nej, ganske rigtigt. Der er ikke en optagelse af, jeg kører hjem. Og, men der var noget med... at jeg bare vil sige tusind tak for i dag, og tusind tak, fordi du har fulgt med, og tak, fordi du har trykket på alt det, du kan hernede i bunden, og smider beskeder og skriver, og alt det pæs der, ikke? Alt det, I nu er så gode til i forvejen, så det er bare mega lækkert, at I gider gøre det. Tusind tak. Mit navn er Brian, og det her, det var den danske brummebasse. Kan du holde den flyvende? Moin. Bzzz!